der når står vi nu med sorg endnu i Sion. Skål, der bliver det der opgave, kan vi godt lade. Skål op og så. Ja, første linje. Skal op og stå? Op og stå. Okay. Au. Og hvor har vi fødselsdagsbarnet? Hun sitter der og ser så sød ud. Hvad er det en? Skål! Er det en fødselsdag? Okay. Tillykke! Der rejser man alle de andre, ikke kun fødselaren bliver siddende. Okay. Må man også lukke nu? Ej, hvor du har det godt, Claus. Hvad har du gjort, siden du skal have det så godt? Claus, hvad har du gjort, siden du skal have det så godt? Brug for en tandstik, så har